Jamen, vi er ved at pille alt det, vi er ved at renovere det hele. Altså dels så piller vi alt det gamle asfalt af. Altså vi går helt i bunden. Så det asfalt, du kan se her, der ligger nede i bunden, det er så 50 år gammelt, så det er jo lidt kvittigt for, at de barberer det af jo. Så der har vi løbet de sidste par dage barberet omkring 5.000 ton gammel asfalt af. Og i morgen begynder de så at lægge ny asfalt over det hele, lægger hele bundenlaget. Og så tager der sig sligelag og afstribning og alt det der. Og der er vi så færdige. Det skal vi være færdige med, inden der går 14 dage. Og det er vi også. Og derudover så har vi, nu mens vi var i gang, så skifter vi en del aftværende ud i pit-området. Det er et krav fra FIA for at få en international godkendelse, at vi erstatter aftværende med en betonvæg. Derudover så lægger vi nye curbs i alle svingene. Det er nok noget, især motorcyklisterne bliver glade for. Der kommer en ny type curbs, som er internationalt godkendt både til biler og til motorcykler, så dem skifter vi alle de gamle, de er også væk nu, og de nye de er stort set lagt ned på nær nogle få meter. Og endelig så har vi lavet om, sådan at vi får ny pit-udkørsel. Det vil sige, at man kommer direkte ned til parkformet, når man kører af banen, og så laver vi en ny udkørsel også, som kommer herover på den anden side af Stortribunen her ved siden Dommertårnen. Det gør det nemmere for os, vi undgår den trafik, der er nede omkring opkørselen, som det er nu. Hele pitområdet, der kommer der ikke ny helt til bund, men der kommer nyt slilag over det hele. Så når vi starter sæsonen op, så har vi simpelthen et spritny asfalt at køre på over det hele. Det lyder som et voldsomt projekt, det her, Per. Det er det også. Hvornår er I færdige? Jamen, vi skal være færdige inden den 14. for der skal vi køre på det. Inden den 14. marts, så vi starter det torsdag eftermiddag. Altså, I er faktisk allerede færdige næsten på en uge? Nej, det kan ikke gøre, men der går lidt tid med afstribning, og mens vi er ved at have alt asfalten af, så trækker vi nogle nye kabelrør og sådan noget under banerne rundt omkring. For at være helt lavet nogle bedre dræn i sving 3 og sving 5, hvor vi samtidig har haft lidt problemer med vand, når der kommer meget vand. Men det bliver så også løst nu, sådan at det kommer væk med det samme. Har det været tiltrængt, det her asfalt? Ja, det må man sige. Altså det øverste lag, det man kalder sligelag, det var tilbage fra 1993. Og det kunne simpelthen ikke mere. Men vi tog nogle boreprøver af det, og så kunne vi godt indse, når vi kom længere ned, der trængte det altså også. Vi var nødt til at starte helt fra bunden af. Så vi er helt nede, næsten nede ved det gamle stabil grus, som den bund for den oprindelige bane. Så der er vi altså gået helt ned, fordi så er vi nu så er det i orden. Hvis det så holder 50 år mere, så er det jo fint. Ja. Kan man spørge om, hvad det har kostet? Ja, vi har et budget, det her 5 millioner på den del af det her, og det kommer til at holde. Umiddelbart ser ud som om, at banen den er færdig nu. Hvad er den videre proces? Jamen, banen er helt færdig. Vi er lige ved at få lagt nogle timing loops ned, men er sådan klar til at køre på. Banen er allerede i fuld gang, så det er sådan en proces på 2,5 uger, der har været i gang med at rappe sig asfalt af og så noget nyt på. Og den skal slet ikke køres til, eller den skal ikke stå i en uge eller noget? Nej, altså det er jo en forretning at drive, så vi lukker ikke butikken på grund af. Selvfølgelig skal den lige, der er noget tjære og noget, der skal op af asfalten, så men den skal køres til, der skal lægges lidt gummi ned. Selvfølgelig er den helt frisk nu, men det, når den bliver brugt, den skal bruges for at blive god. Og nu har I også fået lavet nye tilkørsler og udkørsler på Jyllandsringen. Hvorfor har I gjort det? Var det ikke nok med den gamle? Jo, men der var lidt et knude på med at komme op og ned, og nu har vi lidt andre muligheder for at få folk ind på banen og få folk ud fra banen. Det er lidt mere logisk, den måde, de er lavet på nu. Nu tager vi dem direkte ned i parkformen, og dem, der skal tages ud til teknisk kontrol, de ryger med dernede bagved, så kan vi lige sortere dem fra der. Men ellers så sådan i hverdagen, så er det lidt rart, at man ikke lige har et sted, hvor man kører op og ned hele tiden. Og vi har lidt planer med den gamle nedkørsel, at det skal måske lukkes, så det bliver lidt mere, altså lidt mere plads op i pitlane, end der har været førhen.